Rykker de om, rapporterer live i felten. Pokémon, det er det nye. Rykker det, det er det, vi skal finde ud af. Nu har Rykker John været på jagt i hele 3 timer efter en legendarisk Pokémon, og jeg kan ikke finde den endnu. Vi skal videre derudad. Rykker John, den vej. Kom. Pokémon, jeg har hørt det nye. Jeg ved ikke, hvordan det foregår. Jeg ved bare, at man skal fange Pokémons. Jeg kan se en lille Pokémon, jeg har fundet ud af. Det er ikke noget, der rykker. Jeg troede, det var noget, der rykkede, men der rykker ikke, siger Rykker John. Jeg kan allerede tanke op igen. Man kan tanke op. Pokémon, gør sådan her. Rykker John kan ikke finde ud af det. Rykker John prøver igen. Det er ikke noget, der rykker. Vi skal videre. Vi skal ud et sted, hvor det rykker. Mange siger til mig, at der er mange vandmons i nærheden af vandet. Jeg kan ikke lide vand. Det rykkede ikke, da jeg prøvede at svømme engang. I hvert fald. Det var underligt. Det var en gammel historie. Da Rykker John var et lille barn. Det kan Rykker John fortælle en anden god gang. Lige nu er det Pokémon, det handler om. Vi er ude i en skov. Frederikssund, Danmark. Et sted, der rykker. Der er mange ting i nærheden. Vikinger. Noget, der rykkede. Voldtægt. Rykker. Altid. Der er mange, der siger til mig, at Rykker John, hvordan kan du gå ind for voldtægt? Det gør jeg heller ikke. Særlig meget, i hvert fald. Men det er Pokémon, det handler om nu. Der er en ny Pokémon i nærheden. En abe. Hvor er den? Den rykker op i træerne. Der er mange træer i Frederikssund. Alt for mange til, jeg kan finde ud af, hvor den skal være. Det kommer til at rykke i evigheder. Der er mange steder her, hvor den kan gemme sig. Spørgsmålet er, hvor? Der er en bænk. Det er et sted, der rykker. Vandet. Jeg kan ikke lide vand. Jeg kan godt lide at kigge på det. Det rykker. Bølgerne rykker. Det er sommer i dag. Rykker John. Der er mange, der fortæller mig, om ikke jeg sveder, når jeg går rundt med hue på. Nej, sved. Det er bare en anden form for smørelse, der rykker over det hele. Pokémon, det er et spil, du skal være dedikeret til for at være den bedste. Ingen kan slå Rykker John. Rykker John har den mest legendariske Pokémon. Jeg kan vise jer den lige om lidt. Her har vi den. Yndlings-Pokémonen. Den kan alt og intet.